Så skal vi til at udlægge et spor med færdssko. Det er der en af måderne, vi kan gøre det på. Find en god veksel og start uden blod på klovene. Find ud af, hvor man vil gå hen af. Her har vi en bitte skovvej, der går på tværs. Det kunne være et fint sted, man vil have sat et skyetårn på en jagt. Vi starter med at gå. Og hvor vi simulerer, at dyret bliver ramt og gennemskudt, sprøjter vi blod i den retning, modsat af, hvor skuddet vil komme fra. Og så begynder vi at gå, putter lidt blod på klovene, sætter en klemme, så vi kan finde ud af, hvor vi er gået ind. Og så går vi. Efter ganske kort begynder vi at udsprøjte en lille smule blod på sporet. Der bruges 1 deciliter til et spor. Og det her, det er jo så et begynderspor til en hund, der ikke er så gammel igen. For hver cirka 25 meter i starten, det må godt være rimelig jævnt fordelt, der sprøjter man svejs på klovene. Hænger og klemmer, sørger for at have godt med markeringer, så man kan finde sit spor, så man kan se reaktionerne fra hunden. Her der laver vi et 45 graders knæk. Normalt efter cirka 70 meter, 50 til 70 meter, der stopper man med at sprøjte blod ud på jorden og sprøjter udelukkende på klovene. I begyndelsen ved en begynderhund, der bliver man ved med at sprøjte på jorden, indtil den har fået noget mere rutine. Husk at lade være med at gøre sporene mere indviklet, end man kan finde ud af det, fordi hunden forstår det ikke alligevel med, at man hele tiden skifter retning. Man sprøjter kun på den ene klov. Jeg synes, det er nemmest på den højre. Da jeg er højre hånden, så ligger det mest naturligt for. Men det er selvfølgelig uden betydning. Man gør det, der er smartest. Husk nu godt med klemmer, så man ikke er i tvivl. Hele tiden kan læse hunden. Her vil jeg så lave en videregang. En videregang, det er, hvor dyrt det går tilbage i sit eget spor. En begynder videregang, der forsøger man ikke at gå helt tilbage oven i det samme, men sådan holde en lille smule afstand. Til sidst er det meningen, at man skal gå tilbage lige nøjagtigt oveni. Det er en situation, man rigtig tit ser på rigtige eftersøgninger. Husk hele tiden at følge veksler. Det gør dyr, og der er et sværhedsmoment i det også, at typisk så vil i den tid sporet ligger, vil dyrene færdes her på de veksler. Og så er det en udfordring for hunden, at mens den følger spor, der måske har en afledningsfærd i næsen, lige pludselig skal forlade, ikke bare falde i søvn, men lige pludselig skal forlade
af vekslen. Her der laver vi et knæk til højre. Det bliver, som I kan se, også simuleret med klemmen her. Her laver jeg sådan en hvidegang, der går tilbage i sit eget, lige nøjagtigt oven i sit eget spor. Hannibal, som jeg træner, er ved at være rimelig god til. Således spark i jorden. Det er for at simulere, at dyret det har sat sig for at hvile sig. Det har det jo skidt efter at blevet anskudt. Sprøjt godt med svejs i. Marker eventuelt med 2 klemmer. Så ved man det er her, hvis man har svært ved at huske det. Eller overdrive end at komme i tvivl. Husk igen, cirka blod på klovene for hver 25 til 30 meter. Og det er selvfølgelig i takt med, at hunden bliver bedre, så forlænger man det og varierer det. Til sidst så bruger man overhovedet ikke svejs, så bruger man kun klovene. Men den tid, den glæde. Her går det lige ud og lige ud og lige ud, og det er normalt ikke noget, man skal bruge alt for meget. Jeg gør det for at få lidt længde på til Hannibal, men lige pludselig, det som det går, så stikker vi fra. Så er hunden nødt til lige at vågne en bitte smule op igen. Og afslutning. Tre kvart deciliter blod. Det skal også normalt være ude og kloge. Først skulle lave de aluminium. Det er dem, som jeg synes passer godt til mig. Men der findes mange modeller.